Velkommen til Smoksnakker. I dag der er vi lige ude i, Jeg sidder her mus med Rasmus. Vi udfordrer hinanden, kan man sige. Er det ikke sådan noget? Jo. Det. Nu er det mig, der har ordet, Rasmus. Det er min kanal, det her. Undskyld. Jeg har ordet gårdhaven her, så lad os bare springe ud i det. Må jeg snakke nu? Ja. Okay. Vi skal lave cheese challenge. Ja. Jeg elsker cheese. Det er nok det dummeste valg, du har lavet at udfordre mig det her. Okay. Fordi at jeg er fucking sindssyg til det, jeg er. Ja, okay. Vi bliver ved med at cheese til en af os brækker sig. Ja, eller og så kan vi tælle op, hvis det nu er begge to brækker. Hals. Lige præcis. Okay, er du klar? Ja, jeg er klar. 1, 2, 3, du. Ej! Kasper! Så den første, der brækker sig, har du har tabt ret. Okay, jamen det må vi se nu, Kasper. Men okay, 1, 2, 3. Ej, lad vær! Kasper, lad vær! Lad vær, Kasper! Åh, for helvede! Kan sin cheese på mig, mand! Kasper, slap af! Jeg henter Susanne nu! Nej, kom tilbage, Rasmus! Det er undskyld! Lad Kasper! Kan sin cheese på mig, mand! Kasper! Åh, for helvede! Kan sin cheese på mig, mand! Jeg har tabt. Lad Kasper slappe af. Rasmus er snød. Jeg snød. Ej. Kan sin tister på mig, mand. Kasper slappe af. Lad Kasper. Kasper for helvede. For helvede. Stop så. Stop dig selv. Er du færdig? Ja. Lad Kasper. Nu stopper du. Jeg vil ikke brække ud over det hele. Ja, og du lugter også rigtig dårligt. Ja. Du skal i bad. Ja, det skal jeg. Jeg skal hjem. Vi kan prøve at lave den samme udfordring, og så brække ud over det hele. Ja, og du... Nu er det mig, der har ordet, Rasmus. Det er min kanal, det her. Undskyld. Tak fordi I valgte at se med på det der video. Jeg håber, I ved det. Selvom Rasmus er snød. Jeg snød. Ej. Nu stopper du. Vi kan brække ud over det hele. Ja, og du lugter. Ej! Bus! Hvad? Kom tilbage! Jeg har tabt. Ej, lad nu da fanden!